Kendrick, han er tilbage. Han er tilbage. Han har lagt det svar tilbage. Hvad har han sagt? I hele den her beef med de her tre, du ved, hvor J. Cole gav op for starten, jeg sagde, yeah. Hey, my bad. Jeg synes, det er sjovt, bro. Jeg fatter ikke engang, hvordan det blev til tre. Først det var to, nu er det tre. Nej, det var jo, det startede jo med J. Cole yeah. og Drake, der lavede den her sang. Ah, I'm the greatest. Okay, ja, ja. Uden Kendrick, jeg kan ikke huske, hvad det hedder nu. Og så ud af det blev J. Cole yes. lavede en diss track. I hvert fald Kendrick. Yes. Du har ikke lavet en masse, Kendrick er kommet, ikke? Uh-huh. Stille og roligt. Mm. Ikke? Han begynder at fortælle mig alt muligt. OVO, dine bitches. han går deep på ham, bro. Han fortæller alle mulige dybe ting. Og så sidst, så bliver han bare ved med, han begynder at sige sådan noget, helt ærligt, det aldrig føles rigtigt, når du siger nækker. og så nogle ting med, hvor meget skal der til, før du skal bevise hele verden, at du hele tiden er sort og blam. Han gik efter hans blackness. He went for his blackness, though. Ja, ja. Også fordi, du ved, lad os vil sige, hvis der nu kommer og questioner din blackness. Det gør ondt. Men det er jo fordi, du ikke gennem nogle forskellige clips og nogle forskellige beretninger fra hans ungdom, ja. Så lidt indirekte ser ud til benægtet og distancerer sig fra at være sort. Ja. Det er jo klart, jo, når det giver fordele ikke at være sort, ja, ja. Så tager man det. Han siger også sådan, jeg kan bedre lide dig, når du synger. Jeg kan ikke lide, når du spiller hår. Ja, ja, ja. Ej, det er også den, jeg har succes på. Så er man for South Central LA. Yes. When you're for Compton, mm-hmm. som Kendrick er, så har man lidt mere at have det i. Det har man. Lyder til gråzonen. Den her stemme, jeg har tit til at stemme for tiden. Akbar Omar, manden over for mig, altid. For evigt, inshallah, Hassan Haji. Inshallah, på den, det forstår jeg ikke engang. Jeg får evigt mig selv, forhåbentlig. Det kan vi da være håb på, i hvert fald. Men inshallah, det er, hvis Gud vil jo. Vi skal forklare dig, hvad inshallah betyder nu. Nej, det var bare, det lød meget mærkeligt, og jeg skulle forhåbentlig, så vil jeg eksistere. Altså, I don't need to exist for evigt. Nej, nej. Vi kan mere filosofisk snakke om, hvad for evigt betyder på et andet tidspunkt. Det føles bare mærkeligt, lad mig sige det på dig. Ja. Jeg har en hæs stemme. Og du har en hæs stemme, fordi at jeg var vært til Spotfestival. Ja, du ved råbe lidt. I går, vi optager, hvad er det, lørdag den 4. maj. Yes. Tidspunktet er ukendt. Lige præcis. Hvordan har det været? Du stod op på den store scene, den rigtig store scene, og skulle præsentere Josva. Hvis folk de kommer til at se det her billede her, så ligner Ahmed, han er fucking på Coachella, okay? Det ligner 40.000 mennesker, og Ahmed står der og giver den gas. Ja, det er fedt. Det er Aarhus. Det er altid fedt, ja. Når vi er ude og lege til festival og så videre. Og dem skal vi meget mere til. Det skal vi. Resten af sommeren. Men det er meget mere, det er mange offentliggørelser, de kommer snart. Og Ahmed, prøv at høre her. Du er lige på en hot streak lige pt. For udover at du havde en 5-stjernet præstation i går aftes, jeg så det selv, så havde du også en 5-stjernet ud af 6-stjerner for dit nye talkshow lineup med TV2 Extra fra Soundvenue simpelthen har anmeldt jer. Jeg husker, hvad var det noget i titlen omkring et eller andet med journalisten siger, noget hun har manglet i sin ungdom, som hun aldrig havde. Det er fandme store ord, bror mand, og jeg må sige selv, det er sgu i orden, det er fortjent. Tusind tak, bror. Jeg bliver helt generet her, jeg føler, at det er normalt mig, der er ovenpå og høje hatten og så videre, men jeg er meget, meget, meget ydmyg omkring det, du ved, det er noget meget arbejde, vi har lagt i det. Hun skrev titlen, at det er det danske talkshow, jeg manglede som barn op på, og du ved, det er ret meget, generelt hele en smukke anmeldelse, fordi det er derfor, det er lavet, du ved, for repræsentation, for at vise, at folk som de kan en masse og alt muligt, så du ved, det betyder rigtig meget. Ja. Og så håber jeg bare, at folk vil blive med at se, hvad. Det er hver onsdag, der er stadig en masse episoder tilbage. Det kan også være, at I ser os i en festival med det. Det kunne være. Inden længe. Og det er på YouTube, forhåbentlig også snart på TV2 Play. Inshallah. Bare lige en sidste kommentar, fordi nu gennemlæste jeg den der artikel, der går også i rigtig gode ord, men jeg synes, det lød som om, at hende, hun roste meget produktionen, hun havde ikke nok øje for jer, må jeg lige sige. Bare personligt, hvor hun må gerne lige have givet lidt praise, fordi I gør et fucking godt stykke arbejde, dig og Milan. Jeg vil sige, det er ligesom en god dommer i en fodboldkamp. Hvis man ikke lægger så meget mærke til os, og hvis man føler, at alle andre shiner, og det hele er flot, jamen, så har jeg gjort mit arbejde. Det har du i hvert fald. Og det kan man jo så sige her i det gode danske land, ikke også, ikke? Når man har en dommer, der kan komme ind og gøre en præstation, hvor man ikke ser ham, så tænker man jo, hvor blev dommeren af? Ja, men det er jo på ganske vis denne måde, man har brug for at vise sig frem i verden. Man bliver så vise frem som i sin klon, så alt muligt andet. Man bliver så vise sig frem med sin karakter. Absolut, og jeg tænker jo faktisk, at hvis jeg havde været dommer, så havde jeg faktisk ikke været inde på banen. Jeg havde siddet og drikket champagne og snakket med tredje dommeren og fjerde dommeren og sagt, hvad fanden, hvornår skal vi have noget rejer? At tage ned til Bourgogne med bobler i årene.
Altså, det kunne være en fryd. ikke så meget til det der. Det var adelig snak. Det er noget, de sidder og snakker om i kongehus og så videre i gamle dage. Apropos kongehuset og kongen. Yes. Jeg ved, hvor kongen han skal være næste torsdag. Det ved jeg også godt. Når vi udgiver det her på onsdag dagen efter, så er der pokalfinale. Yes, i de københavnske. Ja, ja. I Parken. Det er AGF mod Silkeborg. AGF kan vinde en pokal i første gang 27 år. Som de faste lytter af den her podcast ved, så er jeg AGF-fan. Kæmpe by AGF. Heart. Og det er jeg har lavet AGF-podcast, der med en AGF-bog. Maja Hansen skal til pokalfinalen. Det skal vi. Grunden til, at vi siger, at kongen også kommer til at være der, det er jo fordi, kongen er jo... Han er jo AGF-fan. Det har han jo sagt. Og altså, jeg må også sige, altså jeg er også AGF-fan de næste uger, specielt hvis AGF vinder. Yes. Hey, så ser man med trøjen. Vi tager alle de medlemmer med... Come to the party. Og ved du hvad, jeg er den mest stolte medlemmer ever. Okay, jeg fucking put on my chest. Jeg er en medlemmer. Ja, ja. Arsenal, det er det eneste, der kan skære mit hjerte. Det bliver fuldstændig vanvittigt. Michael Andersen har lovet os, han giver os en jubelscene. Det gør han. Tag creme på osv., hvis han scorer. Jeg satte så hårdt på at få et billede med trofæet sammen med kongen. 100%. Jeg løber ind på banen, hvis Michael han scorer. Altså, det bliver jeg nødt til. Så tager jeg de der 10.000 kroner med, som Fardin han fik også. Hey. Normal. Han har det godt, men han spiser. Fardin også. Ja, iskoldt dreng, voller. Jeg har savnet vores ugens gråzon, elskede, og jeg synes bare lige, vi skal dykke ned i det, fordi at, jeg har en rigtig, rigtig sjov... Ugens gråzone. Jeg har en rigtig sjov hyndighed til os alle sammen. Yes! Vi skal til det australiske, min elskede ven. Det skal vi lige derhen af, og faktisk down under, fordi det, der sker, det er lidt down under. Her snakker vi om en vædder. En vædder, som er blevet dræbt af politiet, efter et ældre par er fundet død i deres garage. Okay, det her, det er en kæmpe mystery. Så ham der næbdede Perry, han knippede det. Det ved vi ikke endnu, okay. Jo. Det, der er skørt ved det her, for det, der sker, det er, at politiet, de møder op på en gerningssted, ikke? Og så møder de den her vædder, der er aggressiv. Og mens de kommer derhen, og den her vædder er aggressiv, så begynder den at angribe alle mulige andre også i nærheden. Hvad? Yes, this vædder is on. En killervædder? En killervædder, den her, den er on. Er det det, man kalder en weasel? Nej, det er ikke en weasel, men ja. En vædder, ja, hvad hedder den? Ram på engelsk, tror jeg. Sikkert. Vædderen, den går simpelthen til angreb, okay? På folk i nærheden. Og det næste, der sker så, det er, at politiet de prøver på at gå hen for at se, de er lige her, er det okay, hvad sker der? Men vederen, den siger nej, I skal ikke komme i nærheden. Vederen, den begynder at spille smart. Jeg knupper, ja. Vederen begynder at spille op til dem. Okay. Vederen begynder at markere, og så angriber den politiet. Okay, I got it. Jeg får ikke aldrig høre dem. It has a gun. Præcis. Den har en gun. Hvad tror du så, der sker? Bah, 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 bah. Politiet, de flækker den. Men ja, vi sidder og griner, ikke? Det er ikke sjovt. Det starter med, at et ældre par, de blev dræbt. De blev dræbt af den der. Men jeg ved ikke, om det er dem, der har dræbt den jo. Det er det jo. Det er, det bliver spændende. Griner. Okay, det er en ekstra twist. Yes. Så det her, det kan være en ægte killer, du ved, murder scene. Det kan det være. En person, der har dræbt dem her. Yes. Og så kommer de, så tykker han har brugt den som afledning. Yes. Kommer den crazy ass og videre. Det kunne godt være. Men ved du, der er også en anden vinkel, vi ikke har tænkt over. Hvad så? Hvad nu, hvis vederen, den har prøvet på at beskytte parret? Og den stadigvæk beskytter dem? Nej, det stikker fuldstændig. Fordi politiet, de ved stadig ikke, hvem der har dræbt parret. De ved ikke, om det er vederen. Men det der bipoxy, alt det der undersøgelse, de laver, de der læger, de må kunne finde ud af, hvad der skete. Ja, men det er jo ikke færdigt endnu jo. Så den her, det er en ongoing history, så det kan godt være, at vi lige får kommet med en konklusion på den her historie her. Men fantastisk ongoing story. Også fordi, den måde, de beskriver det på artiklen, det ved, it approached. Den markerer sig. Men jeg tænker, hvad skal I svare på der? Det er mit område. Fuck, hvor er det benhårdt, mand. Det er den benhårdeste, ved jeg har set længe. Jeg går direkte til det. Mm-hmm. Official Sultan. Yes. Alle ved, hvem han er, hvis man har været på Instagram. Han er ansøgt alle. Mm. Han er en dude, som udebart ser ud som om, at han laver musik. Han er verified. Yeah. På en eller anden tidspunkt, Hassan, han har liket min billeder på min profil. Min profil, fyldt gråzone, fyldt andre podcasts, jeg har lavet gennem årene. Og han har gjort det her så længe, hvor han follower folk, og så unfollower folk, og kommer til et punkt nu, hvor han har 100.000 følgere. Hvordan kan det passe? Det giver ikke mening, bror, mand. Officielt, Sultan, hvad siger du, han hedder? Officielt? Ja, prøv at på Instagram. Alle, der lytter eller ser det her nu, knows what I'm talking about. Yeah. And this guy is a legend. Han har gjort det her, jeg ved ikke i hvor mange år, jeg har måske været på Instagram i 3 år, altså alle den tid, vi har lavet en podcast. Jeg følger ham faktisk. Nej! Jo! Han har fanget dig! Må jeg se? Du jeg følger han mig i det mindste? Nej, han følger mig ikke! Han følger mig ikke! Okay, han har fanget mig. Iskold. Oh, what this guy? What this guy is amazing, wallah. Kæmpe legende. Og jeg bare, og du ved, det ser også ud som, at han er fra Danmark. Og bro, jeg har snakket med alle i branchen, okay? Ja. Yeah. Der laver musik, der laver noget som helst. Alle i Danmark, der er indvandrer, okay? Han ligner en, der er en tyrker. Nobody knows who this nigga is. Jo, men han er sej, jo ham, der han er min nye idol. Hvordan kan han,
Bro, han har jo skabt sig den største platform. Fuldstændig. Men det er fordi, han blev også verified. Dengang før man ikke kunne købe det. Ja, okay, det giver mening. Men så må han jo have lavet et eller andet jo. Nej, men jeg tror bare, han lavede det også så hårdt. Sultan, okay. Officiel Sultan. Jeg kan hjælpe på Spotify engang. Ja. Har du hørt hans musik så? Nej. Nej. Okay, varm nok, varm nok, varm nok. Skud til ham, og må han fortsætte hans frugtige og lange givende kære. Jeg er fan. Walla, jeg er fan. Jeg er også fan. Jeg er ærlig. Wow. This guy, he cracked the code. Forstår du? Man har spillet Matrix og Skype på samme tid. And he was, han er persistent. Han har gjort det i mange år. Det kan man kun respektere. He's going places. 100%. He's definitely going places. Men mindre han har brugt bots til gengæld. Det kunne være en lille konspirationsteori. Han har købt bots. Det er der nogen, der gør jo. Jeg skal også lige fortælle noget i dag. Hvad så? Og det er jo noget, jeg har haft i mange år. Du kender også godt til det, Hassan, og så videre. Men jeg vil gerne tage det med... Ja, jeg skal lige nævne det i dag. Og det er, at jeg har jo en seriøs afhængighed. Nå, for sådan. Jeg har jo siden, jeg kan huske, jeg er fucking afhængig af chokolade. Og bro, når Walter, du griner. Jeg kender dig, det er derfor. Jeg ved det. Og hvorfor har du så ikke sagt det? Fordi det gik op her formuleret. Du ved, alle mulige mine venner, de ryger smøger. Yes. De er afhængige af alle mulige andre ting. Jeg har aldrig været afhængig af noget som helst, forstår du? Tag ikke alle mulige. Du ved. Men bro, chokolade. Jamen, det har været din ting. Chocolate. Mm-hmm. Har du sådan der med ham, den der real mom der, om det Easter Bunny, om det Easter Bunny. Yes, yes, yes. Det kunne godt være mig, det der. Det kunne godt være. For jeg har det samme forhold til chokolade. Også fordi, hvad er din yndlingschokolade? Hvad er din go-to, du far flækker? Det værste er det, men så skulle man tro, at jeg var sådan en chocolate connoisseur, ja, ja. Og bare fik det bedste af chokolade. Hvad er det? Nej, jeg er stadig somalier og jyde, eller jeg er I'm a cheap ass. De der grønne nogen, man kan få alle i supermarkedet. Okay. Så er den der med hasselnød? Hey, it's good for the price. Nej, men det er sygt. Hør, jeg kan mærke det fysisk. Ja. Du, grunden til, at jeg ved det nu, det er, fordi jeg er afvendet fra det. Ja, men jeg forstår det godt. Jeg er ikke i det længere. Ja, jeg ved det godt. Men lige snart, jeg får det. Og så er det også bare sådan, ja, men sammen med alle kan lide chokolade og sådan noget. Nej, det er ikke det samme. Nej, det er det. Og du har set det. Har du set mig spise chokolade? Ja. Jeg spiser 3 stykker, og så gemmer jeg den. 3 timer også, senere. Det er også mærkeligt. Jamen det, jeg kan elske chokolade, jeg kan bare ikke spise meget af det. Mit er jo sådan noget, jeg kan jo tage 3 marbuplader. Ikke det? Og så måske 3 knoppers. Det var så engang, som var chokolade det. Og så alle mulige andre chokoladeposer, M&M's, gå fuldstændig amok. Du ved, grunden til, at jeg ikke i mange år har gjort det der, det er jo bare, fordi jeg har lagt låg og kontrol på mig selv. Mm. Jeg er som et sort hul med det. Chokolade. Det forstår det. Du? Et sort ormehul, hvor alt i universet, der mangler, er derinde i forhold til chokolade. Kender du de ting, man ikke rigtig helt påtaler nogle gange, men man kan mærke til andre mennesker? Ja. Det var en af de ting, jeg ville kunne have gjort ved dig, for eksempel. Fordi jeg anser det ikke som et problem, lad os også være ærlig. Du ryger ikke smøger, hvis du var heroinafhængig, så skulle jeg nok have lavet en intervention. But it's just jeg tror også, men det mærkelige er jo, altså det vil også gøre rigtig meget gråzonen, er til tabu op. Det er rigtigt. Af en eller anden grund, som mand er det jo en tabu. Det er rigtigt. Fordi af en eller anden grund, skulle det være kvindeligt, eller det er feminint, at jeg kunne lide chokolade. And I'm like, du ved, det her er del af det der toxic masculinity, hvor folk mænd bare skal tage sammen. Så nu er det blevet feminine spiser. Jamen, den har jeg aldrig været med på. Men, ja, men jeg tror, det måske derfor, jeg aldrig har snakket om det. Nej, jeg tror også. Det but I was deep in it. Og måske tør jeg også først snakke om det nu, fordi jeg er ude af det. Hvad? Men nu hvor vi er i gang med at dele, da jeg var yngre, der havde jeg også en skør afhængighed. Og hvad er det? Det var sodavand. Og ikke bare sodavand. Ja. Okay, vi snakker om, jeg skulle drikke, og jeg drak minimum 2 liter om dagen. Prøv at forestille dig det. Minimum? Minimum 2 liter om dagen. Ikke hver dag? Hver dag. Every day. Det her er en periode, jeg fik mit første avisjob. Jeg havde penge på lommen. Hver dag, jeg kom hjem fra skole, jeg gik ned i Alta, det hedder det dengang, direkte ind i butikken, køb 2 liter sodavand af hver. En cola appelsin. Men så kender du godt. Du er jo midt jyde. Jamen det er jo nemlig. Og det selvfølgelig var det billigste. Freeway og så. Of course. Ikke også? Ikke? Jeg kan huske, hvad fuck det der mærkede dengang. Harbo måske. Præcis. Jeg tog hjem, og så flækker jeg. Så spiller computer, så flækker det hele. Det hele. Hver dag? Hver dag. Hvad med dine tænder? Jeg børstede dem jo hver dag, så det er jo ikke, fordi de tog skade af det. Selvfølgelig tager de skade af det. Jamen altså ikke. Alt det, der syger. Tandlægerne, de tænker kun på, at jeg mangler en fortand jo. Det er jo det eneste, de får. Det er også vanvittigt. Kan vi lige se det igen? Og det ærgerlige er, at du altid er insecure omkring det, der bruger. Men du er jo en smuk, smuk mand. Det er rigtigt. Og du har så godt smil. Så det er fordi, folk, de kaldte mig, hvad hedder det, indjørning. De kaldte mig for kanin. Ej, hvorfor indjørning? Det er jo hornet. De mente, den gik ud af min mund. Ja. Yes. Yes. Children are evil. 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 Has an one tooth hurt you? Nej. The gangster right now. Yeah. Has a one tooth. One tooth. Hey. 3 tooth. 29 tooth left. But der er kun 30 i alt. 29 tooth.
Jeg svarer. Sindssygt. Ja, det var faktisk. Men det var derfor, jeg var lidt insecure omkring det dengang. Også fordi det var jo lidt, jeg ikke. Men så snart jeg blev ældre, folk var sådan, ej, det lægger jeg ikke mærke til. Ej, det gør man cute. Ikke, brother. Ja, og så snart jeg hørte dem og siger, ej, det er cute. Så ændrede min tilgang sig til okay. det. Og så blev vi sige. Det er ligesom alle andre ting. Hvis damerne kan lide det, så går man jo med det. Ærligt, da jeg var 16, ikke også, ikke? Hvis pigerne de ville have en mand, der manglede ben, jeg har skåret mit ben af. Jeg så være ærlig, forstår du? Den gang, der ville man jo, der ville man jo det noget. Det er ligesom mig, der ville lade i det vokse mit hår, fordi det kunne damerne også godt lide. Uff, glattet mit hår, alt det der. We got, vi har skeletons in the closet. We're better now. Mm-hmm. Apropos dengang også, hvor man er ung og var lidt på virkelig. der var en dag, hvor jeg var på en gammel folkeskole. Jeg sad på kontoret, det var et sted, jeg tit godt kunne komme ned dengang. Og så, jeg tænker jo, det er jo any kind of other day. Stille roligt, sekretæren, hun sidder derhenne, ja. Skudde sukker. Jeg sidder og venter på, at rektor skal til at snakke med mig. Og så åbner døren, og den åbner på sådan en meget mærkelig måde, og åbner sådan langsomt, og så er der noget, der fører frem. Og jeg føler i starten, at det er sådan noget stof eller et eller andet. Jeg kan huske, min hjerne ikke rigtig kunne forstå, hvad der skete. Okay. Og så den kommer tættere på, så går det op for mig, det er både en næse, men det er ikke hoved. Det er et kæmpe stort hoved. Okay. Og den fører den bare frem. Brother, det er et hestehoved. What? Og det er ikke et skåret hestehoved, som det var i Godfathers. Det er en ægte hest, der er på vej ind i kontoret. Og så er det en ung shabab, der gik på skolen. En ægte hest? En ægte fucking hest. En levende hest? Yes. Med en ung pakker i ryggen på ryggen. Nej. Der kommer ind på kontoret. Han kommer helt ind. Bro, alle er stivnet. Folk, jeg tror, der er en af dem, der skriger. Lige pludselig, så vender han så om hesten på vej ud. Den der hest. Du ved, når en hest skider, så skider den. Ej, ved hvad det hedder? En hestepær. Bro, den bomber stedet med hestepær. På sådan en måde, at jeg hoppede ind i en anden lokale, fordi stangen var så vanvittig. Ligger det her, som er på en eller anden måde føles som et terrorangreb, og så flod stedet. Jeg har alt for mange spørgsmål. Jeg ved ikke, hvor jeg skal starte hen. Nummer 1. Er det en shabab, der kommer ind med en hest ind i kontoret? Yes. Han rider på hesten. Det var ikke Lil Nas X. Kan han finde ud af at ride? Hvor har han lagt ud? Ja. Hvad har han tænkt på? Jeg kan ikke sige så meget mere for meget sikkerhed. Men det jeg bare vil sige er, det var fuldstændig vanvittigt. Og det var nogle af de der ting, der kunne ske, dengang jeg gik på Norgårdsskolen der. Det blev også lukket kort mange få år efter. Den har været lukket i 16 år siden. Men du ved, fuldstændig crazy, og du ved, det gik op for mig her forleden. Jeg kom i tanke om det, jeg var sådan, that motherfucking crazy monkey shit. Har du fortrængt det der? Det er jo, altså, det er jo, selvfølgelig, bror, det er et traume. Det er også det, jeg tænker, også fordi, først jeg tænkte, du ved, der kommer et hestehoved, sådan afskåret, du ved, hovedet er skåret af hestehoved, mafia-stil, så siger du, den er levende, så er der en shabab, der redder den. Og efter man har hørt historien, så vil man hellere have haft afskåret hestehoved. Det kunne man nemmere have dealet med. Det er enig, jeg kan ikke deal med det her. Jeg ved, om du kan se på det. Jeg har svært ved at deal med det. Var fuldstændig vanvittigt. Og nogle gange, du ved, når jeg tænker på en barn og tager det, nogen af mig op i podcasten, det er det, folk skal vide. Shit was crazy. Men det er også samtidig, du ved, det var det, man kendte. Altså, så dengang det skete, jeg sværger, bror. Jeg tror ikke, altså dagen efter, så var det den, ja. Ja, ja, præcis. Men jeg får helt Game of Thrones vibes omkring det. Du ved, enten dem, der rider på de her direwolves, eller fucking Tywin, der kommer ind med hans hest. Ind i lokalet. Ja. Den eneste menneske, der gør sådan noget, det er fantasi. Det er ikke den her verden, folk gør sådan noget. Fuldstændig. Var der trapper op? Men prøv at godt træne den hest, den er. Bare skid på kommando. Åh, tror du, han har sagt til den, at lave den længere kratter? Hvad? Tror du, han har sagt til den, at lægge en kratter? Han lavede et eller andet. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad han gjorde. Han gjorde et eller andet. Sparkede den et eller andet. Ramte. Han gjorde et eller andet, så den begyndte at skide. Der er også en ting, vi ikke skal undervurdere. Det er ikke mange shababs derude, der kan finde at ride. Og han må være god, hvis han kan ride på en hest, sådan der han kan få den ind på kontoret. Og så stikke af sekundet efter. Skuddet. Vanvittigt. Ja, ja. Det får mig helt til at tænke på, god damn, du ved, hest i skolen, hvordan du er blevet til den her mand, du er i dag, der er så langt. Står du og mener? Der er en anden, der sagde det til mig i dag. Hun sagde sådan, eller i går, hun sagde sådan, du har gået på Norgeskolen. Ja, og det er det, folk skal forstå, det var. Jeg glæder mig til, at det filmhold og det der dokumentar, der kommer og skal lave noget omkring det der en dag, for det er var fuldstændig vanvittigt. Jeg siger, hvordan er du så sådan her i dag? Og du ved, God's work. Men hør, en anden ting, jeg også er blevet i dag, og som jeg er meget stolt af, det er, at jeg sætter folk sammen. Og det ligger en stor ære i, både sådan bare sådan netværksmæssigt, men endnu mere in a romantic kind of way.
du ved, der er nogen, der hedder Kirsten Giftekniv. Jeg gad godt kalde mig selv, udnævne mig selv som Ahmed Lovemaker. Ja, okay. Men det kan også bedre lige faktisk det navn der. Ja. En Kirsten og Giftekniv. Uff, Ahmed Lovemaker, den har den der smoothness. Og det kommer jo af, at jeg har mindst 4-5 vennepar. Altså vi snakker 8-10 mennesker, som har sat sammen og så og været sammen i over et år. Jeg har også sat andre sammen, men de har bare ikke hængt sig til sammen. Og det er fordi, jeg tror altid, at observere mennesker, jeg er interesseret i mennesker, jeg kan godt lide at sætte mennesker sammen, og så er det ligesom med råd. Du ved, en ting at give råd, det kan man lidt gøre, så folk det kan være svært at tage imod. Og der hentyder jeg til, at jeg er person på konejagt, eller et eller andet wifi-jagt, please help me. Men jeg er her til at hjælpe jer, hvis I føler, I har en masse venner, I har nogle masse singler venner, der har brug for lidt hjælp, in the love making, måske til jer selv, så vil jeg komme med Ahmeds matchmaker guide. Ej, fyr den af, det kan være, jeg lærer noget også. We need that. Det gør vi. Først og fremmest, så skal du kigge på din vens datinghistorik, kærlighedshistorik, der kan du finde ud af, hvad de er til. Men der kan du også finde ud af nogle mønstre. og de mønstre kan ofte også være, nogle gange være de negative mønstre. Okay. Der hvor ting går galt. Mm. Hvis de får meget sammen med bad boys. Eller din ven altid er sammen med hende der overfladiske, dullede pige. Ja. Afhængig af, hvordan du gerne vil matche dem sammen, så kan du vurdere her, skal det her bare være noget løst, noget hyggeligt, så kan jeg sætte dem sammen med deres type. Eller hvis de i lang tid ikke har haft held med det, og de bruger for noget mere ægte, så skal du måske prøve at finde noget, der ikke er deres type. Mm. Yes. Så først og fremmest finde ud af deres historik. Det næste er at finde ud af, hvem de kan med folk. Og det kan du finde ud af, hvordan de kan med platonske forhold, venskabelige forhold, hvor de møder folk. Hvis du har en introvert ven, som oftest kan godt med folk, der er udadvendte, osv., så giver det god mening, at du finder en flamboyant, vild type til din meget introverte ven, fordi så kan man de to udlande hinandens energi. Den udadvendte flamboyante kan blive trukket lidt ned, og den meget introverte kan blive trukket op. Fordi jeg har nogle introverte venner, og hver gang de har været ude sammen med nogen, der er det samme, det er forfærdeligt. Der er ingen, der snakker. Nej, det er fucking kedeligt. Come on, der skal ske et eller andet. Præcis. Forstår I? Præcis. Okay, fordi jeg har lidt på spørgsmål her. Ja. Jeg tænker, hvilke personlige typer tænker du, der passer godt sammen? Og nu giver jeg dig et par eksempler, okay? Ja. Vi har en, der er en dreng her, der ikke er så god med kvinder i forhold til, at han ikke har nogen veninder. Okay? Oh, sådan en type. That's a good one. Yes. Yeah. Og så, hvem kunne man sætte sammen med ham? Hvilken type pige skal der sætte sammen med ham? Det er et rigtig godt spørgsmål, Hassan. Ja. Og det er jo interessant, når en mand, en dreng, ikke har det. Ja. For så kan de godt date damer, men så kender de typisk damer på en måde. Ja. Du ved, så er de måske rigtig gode til at score dem, rigtig gode til at forføre dem, men du ved, de er måske ikke så gode til at komme i sådan en dybere relation, fordi de er ikke gode til at blive venner med dem. Nej. Og det er jo et meget, meget vigtigt fundament, som mange ignorerer, eller som ikke er gået op for dem endnu. Absolut. Det sker også senere for mig. Hvis man virkelig vil have det der, love, love. Exactly. Du ved, wife, me and you. Så bliver man også nødt til at nyde hinandens selskab. Fordi når den der honeymoon fase går over, når den der forelskelse fase går over, så er det vigtigt, at I nyder hinandens selskab. I kan lide at være sammen, I kan lide at snakke sammen, I kan lide at tilbringe tid sammen. Okay. Men selvfølgelig, hvis det bare er løst hurtigt, så skal det ikke gøre noget. Så bliver det mere en wingman-job at lave sådan en der. Okay, for jeg har nemlig Shabab, der er sådan en type, der ikke, og han kunne godt bruge en, når man lige kunne sætte ham sammen. Han er nødt til den eller, hvor han har brug for at settle down. Fordi han har haft succes, han har det hele, men han mangler bare at få knækket den der kode der. Og specielt, jeg snakker til ham tit det der med, hvis du ikke har nogen veninder, så har du lidt svært ved at kende kvinder. Forstår du, hvad jeg mener? I forhold til, hvordan man skal være sammen med den, for jer, som du nævner, når honeymoon-fasen er væk, hvad er der så tilbage? Det er jo så det fundament, man er bygget. Forstår du, mener? Så hvilken type dame skal vi give ham? Skal det være en tålmodig kvinde? Skal det være en hurtig kvinde? Der skal der en dame, der først og fremmest er tålmodig. Okay. Tålmodig er ikke overbærende, men har sådan en social intelligens, som kan regne ud, at den her person er sådan en type. Okay. Fordi jeg tror, andre kvinder vil misforstå sådan en type her. Ja. Det er ikke, fordi der er noget galt med personen. Ah, men personen er måske nok ikke vant til, at kunne håndtere sådan en person. Og jeg vil også sige, jeg vil sige, hvis man ikke har det der relationer med kvinder, som ikke kun er romantiske, så er det svært at være emotional intelligent. Absolut. Det er vigtigt. Også fordi, der var nogle af mine venner, der prøvede på at sætte mig sammen med en kvinde, hvor efter jeg lærte hende lidt at kende, fandt ud af meget hurtigt, vi kommer til at gå skævt af hinanden. Forstår du? Vi kommer til at misforstå hinanden. Og du ved,
That could never be me. Exactly. Hey, that could... Yeah. Til det næste. Mm. De skal vælge det samme i livet. Mm. Eller undskyld, de skal være lidt det samme sted i livet. Mm. Du ved. Det er fint nok, du er 34, du møder en, der er kvinde, der er 33, men oftest, I er ikke det samme sted i livet. Nej. Og det kommer til at skabe problemer på et eller andet sted, og man gider at acceptere det eller ej. Det er måske lidt noget andet med kvinder, der er yngre, og mænd, der er lidt ældre. Selvfølgelig aldersforskellen skal ikke være større, men der er bare en naturlig bedre sammenhæng mellem den der form for konstellation. Ja, fordi kvinder er meget mere moden, end vi er. Lad os være ærlige. Det er det jo. Forstår du? De fatter meget mere. Altså, boys will be boys. Altså, vi lige var på de her festivaler her. Du ved, giv nogen de her 30, 40, 50 år i boomers noget alkohol. Føj for en skæfuld. De, ja, der er godt gang i dem, det synes jeg også i går aftes. Fuldstændig. Så, de skal være det samme sted. Apropos det, hvis der er en, der lige kommer ud af et forhold, og der er en anden, der ikke har været forhold længe, men gerne vil det, don't do that. Ah, yes. For den ene har nok 100% brug for en rebound, yes. Den anden har brug for det helt andet. Og der ser man tit, at der er en, der bliver såret. Og yes. Det er ofte ham, der eller hende, yes. Der er ny, yes. i foretagene. Ja. Og så til det sidste punkt her, tænder Love Matchmaker Guide. Når du har fuldført de her punkter her, så kommer du til et punkt, hvor du kan sætte dine venner sammen, and they're gonna have a good time. Det du så skal gøre, som jeg har glemt at gøre, er at underskrive en skriftlig kontrakt, når de er blevet enige om, at de skal være en ting. Ja. Hvor i, at de medgiver, at du ikke har noget med det her at gøre. Yes. For det der så sker, når der opstår problemer, og de kan sammenligne og så videre, det kommer tilbage på en. And my life has been miserable, jeg svær. Jeg er blevet sat ind i de skøreste dramaer, trekants dramaer, intriger det her år, som kunne være 10.000 podcasts hver. Vi tager mig ind i podcasten, fordi det er præget, we don't do that shit. Nej. Men ladies and gentlemen, hvis I vidste, hvilke hovedpiner det kunne jeg movie. Har været i. Det kunne være en movie. Det kunne det. Og please, det er det bedste råd, jeg giver til sidst. Underskriv den her kontakt med dem, så du ikke kommer til at hænge på dem. Yes. De skal ikke kontakte dig. De skal ikke fortælle noget. Hold dig ud af den, og hvis de skal have problemer, ja, undskyld. Og så faktisk et punkt, jeg glemte det. Som jeg har lært af det her. Please prøv at undgå, at de får samme vennegruppe. Ja, absolut. Det skal du faktisk bare stoppe med. Yes. Ved du hvad? Det er faktisk en ting, folk i hele Danmark burde stoppe med. Lad være med dem, du går i klasse med. Nope. Don't date dem. Nope. Ikke dem, du er på arbejde med. Hell no. Lad være med at lave business med dem. No. Jeg ser nogen, hvor det fungerer for, men på en eller anden punkt, jeg svær det. Det skaber problemer. Jamen det der med vennegruppen. Ja, ja. Eller også skal det med business. Hvis I fordeler det på ordentlige måder og sådan nogle ting, du ved, hvem der ejer hvad, og hvis I går væk fra det. Det kan man, jeg har sikkert fået. Jeg anbefaler det ikke, men hør, man kan godt. Det er det, de siger. Det er det, de siger. Men altså, bro, det der med venner. Også fordi, I skal bare lige vide, hvor mange vennegrupper, der bliver sprunget i luften på grund af det der. Geniale vennegrupper. Fuck, man. Det ved nogle gange, også så tænker fordi, man sidder selv. Det der. Uden at sige for meget. Vi står i situationen endnu en gang. Jeg ved det godt. Hvor var det sådan? Der er ikke noget med mig at gøre. Der er ikke så meget at gøre. Men jeg bliver straffet alligevel. Absolutely. Så please, ikke for samme vennegrupper. Nej. Og hvis din shabab havde været der før. Hold dig væk. Kom nu. Det er bare nej, okay, hvis det var sådan noget, hvis de bare hurtigt at ses med nogen. Ja. Eller et eller andet. I sidste ende Danmark lille. Men byerne kan være små. Men her, der har jeg faktisk en ting at sige. For lad os sige, okay, det har været hurtigt. Det har ikke været noget seriøst. Det har været en hurtig flænge. Lad os sige, at Shabab spørger om lov, fordi han vil gøre det ordentligt. Ja. Det kan godt være, han siger ja, men ikke mener det. Ja. Bare hold jer væk. Det kan skabe problemer. It can just, ja. Uff. Don't kan do det. It. Jeg har set det for mange gange. En anden ting, jeg vil nævne omkring det her med kærlighed nu, vi snakker om det. Timing. Ja? Timing i kærlighed. Det er det, der er sygt. Det er det. Der er mange gange, hvor jeg tror, man har fundet en, der kunne være helt perfekt for en. Yes. Og timing bare ikke er der. Ja. Og så vil jeg ikke sige, man skal stå og vente og så videre. Man skal aldrig sige aldrig. Nej, lige præcis. Men det skal man også acceptere nogle gange jeg forestiller mig sådan lidt som to grafer, der skal mødes, hvis I ikke mødes på det rigtige tidspunkt. Hvor jeres udvikling. Hvorfor skal du gøre det? Jamen, fordi jeg er matematisk, forstår mig ret. Men pointen er, lad os sige for eksempel Michael på 23 og Janne på 24. Det går sikkert. Janne, hun er klar til at få børn og det hele. Michael, han er ikke klar endnu. Han er først måske klar, når han er 33 eller 34. Janne, så kan ikke vente. De er perfekte. Jeg kommer til sådan en relation i forlængelse af det, der er, ja. Som er, at man er nødt til at acceptere, jo, lidenskab, kærlighed, alt det der, det er smukt. Alle vil have det. Hollywood movie, ja. Men det kan bare ikke bære det i sidste ende. Mm. Du er voksen, men I skal skabe liv sammen, I skal have børn sammen, hvis det er det der, hvis det er den der, the one, I skal have et hus, alle de der ting, I skal have en hverdag sammen. Præcis. Det, jeg har fundet ud af, det praktiske, om I kan sammen, om I kan snakke sammen, ja. Om I kan leve sammen, om I kan skabe en familie sammen, om I kan eje noget sammen. Præcis. Det er blevet til, for mig, jeg kommer til en udregning 50-50. Mm, 100%. Altså, det er den bedste balance, man kan finde. Absolut. Ellers ofte så er det ikke det. Nej. Men den der, hvor at det skal blive båret af kærligheden og lidenskaben, udelukkende, det kommer ikke som til teenager og sådan noget, det er dejligt. Alle vil ønske, det var sådan, men
Men det kommer ikke til at ske. Og det, fordi... men det er ikke sådan, det er heller ikke derfor, kærlighed skal være sammen. Derfor er derfor, vi skal være venner. Det kan være for eksempel, at vi har et par her, ikke også, ikke? Farmand, han vil gerne måske rejse til et andet land og bo et år med hans arbejde. Men mor, hun tænker, at vi har små børn, vi vil gerne holde vores base her. Du ved, igen, der har man ikke snakket om fra starten af parforholdet, eller før man har fået børn, du ved. Hvad vil vi gerne i livet? Men det kan også bare være, at tingene ændrer sig. Alt kan ændre sig, men man har jo snakket om det som et fundament, forstår mig ret. Alt kan ske. Kunne vi tage ud og rejse i fremtiden? Kunne du forestille dig at bo i udlandet? Ja. It's important. Ja, ja, men det kan man jo godt stadigvæk snakke om, og så, når det kommer til det, ikke være enig i. Og hvis man ikke er enig, så har man jo ikke rigtig valgt helt den rigtige. Fordi i forhold til, hvis det er vigtigt for dig, at du skal ud i verden. Hvis det er en prioritet for dig. Ja, ja, men så kan det jo være, at den her person er gået på kompromis, fordi de har fået børn. Det var noget andet, det var nemt nok, når man ikke havde børn. Der er jo ting, der ændrer sig. Ah, absolut. Det gør så bare fordi man aftaler noget for 10 år siden, betyder det ikke, at det holder 10 år senere. Nej, men nu snakker vi også om, du har allerede børn, forstår mig ret. Så du, de er der allerede. Men det, en ting er, hvad man vil, en anden ting er, hvad der giver mening. Jo, han vil gerne arbejde over ude i udlandet med børnene. Okay, hun vil gerne, men du ved, det synes jeg ikke. Du ved, men der må vi være enige om, at vi er enige. Det synes jeg ikke har noget med det, der gør. Fair nok, jeg tror, big mamas derude, de er rigtig enige med mig. Men fuck det. er det dem, der provokerer dig til? Selvfølgelig er det da det, Akko. Kom nu her, mand. Sødeste damer derude. Der flækker og grin. Ja, så vi har bare en ting, også damer deroppe. Næste gang, vi snakker med jer inde her, så håber jeg, at vi kan fejre, at vi har AGF har vundet La Decima. Den 10. pokaltitlen, som de eneste i Danmark. Kongeklubben Los Blancos, de hvide. Jeg er faktisk i chok. Prøv hvor meget vi er Real Madrid, vi er. Los Blancos, ja. De hvide. Ja. Kongeklubben, fordi yes. Kongen holder med dem. La Decima. La Decima. Jeg er i chok over, at La Decima er på bordet. Ja, ja. GF vundet så meget i 80'erne før det. Bro, hvis GF vinder den nu, så er det dem, der vundet allermest. Af pokal? Yes. Men de har ikke vundet i 27 år. Det er vanvittigt. De må have haft en gylden år. Ja, ja. Kongeklubben, jo, brother. Hey, det var fornøjelse. Følg os i alle de der sociale apps, I kan. Giv os en anbefaling. Giv os nogle stjerner på Spotify. Assalamu alaikum. Gråzonen. Over and out.